gerne vil øve. Jeg taler hernede fra det. Goddag. Mit navn er Lars Rasmussen. Jeg har det selv sådan, når jeg skal sidde og høre på nogle mennesker tale, så vil jeg gerne lige kende noget om deres baggrund. Så jeg fortæller lige kort, hvor jeg kommer fra. Jeg er altid gået ud af 10. klasse. Jeg er ordblind, så derfor lå det ikke til højre ben at gå på gymnasiet, så jeg har gjort det, jeg gik i lære som tømrer i stedet for, og har papir på, at jeg må stå søm i. Da jeg var færdig med det, så fandt jeg ud af, at jeg skulle provokere mig selv, og så gik jeg ind og læste ingeniør. Er der nogen af jer, der arbejder med ingeniør til hverdag? Måske endda er det? Ja. Så ved I i hvert fald, en type er. Jeg var ingeniør i et par år, fandt så ud af, at jeg skulle prøve noget andet i mit liv, og så blev jeg asfondør og solgte forsikringer i 8 år, og havde 6 år som leder i forsikringsbranchen. Først som salgschef og senere som salgsdirektør. Og for nu snart 13 år siden fandt jeg ud af, at jeg kan vide, om bukserne holder andre steder end i forsikringsbranchen. Så jeg udnyttede det, jeg havde gjort de sidste 6 år i min forsikringstid. Der havde jeg også været lærer på det, der hedder Forsikringsakademiet. Nogle af jer, der kender forsikringsfolk. Så er der et sted i Danmark, hvor man kan blive uddannet. Og der har jeg været lærer i salg, som deltidslærer. Så jeg tænkte, kan vide, hvis du skulle prøve noget andet, hvad kunne man så finde på? Og så hvis man ikke kan blive andet, så kan man altid blive konsulent. Og det blev jeg så også. Og jeg var ansat i en lille konsulentvirksomhed i et par år, og fandt så ud af, at jeg ville prøve selv. Og de sidste, omkring 10, nu begynder regnestykket ikke at passe, men omkring 10 år har jeg været selvstændig og haft min egen virksomhed, som hedder Mindness. Og årsagen til den hedder det, er fordi jeg går meget op i, hvordan er det egentlig, vi mennesker bruger hjernen. Fordi det er jo trods alt den, som vi bruger, når vi enten skal sælge noget til nogle andre, eller skal købe noget. Det er den, vi bruger, hvis vi gerne vil have service, og det er også, hvis vi snakker ledelse, så er det sådan set også udgangspunktet for, hvad vi gør og hvad vi ikke gør. Så derfor er det ligesom udgangspunktet, og derfor er navnet Mindness. Hvor mange af jer tænker, at I ville have plads til flere kunder? Der er lige et par enkelte stykker. Hvis nu vi legede et øjeblik, at jeg havde en idé eller to til, hvordan I kunne få flere kunder, hvor mange af jer ville så være villige til at gå hjem og gøre det? 1, 2, 3. Og der er et par stykker også. Se, der er det. Der er I faktisk i gang med at lyve for jer selv. Altså, nu er der upopulær, jeg kan gå og sige imod. Men det er noget, jeg lever af, det der med at sige, den lukker selv ned. Hvad er det, I fandt ud af? Ja, det er sådan, at jeg bruger det der tekniske, mekaniske der med en PowerPoint, det bruger jeg ikke ret meget. Jeg har i dagens anledning, fordi jeg tænkte, vi var med markedsføringsfolk, så jeg nu vil jeg prøve lidt, men ellers bruger jeg den her. Og det er, så kan I tænke, ordblind, der skriver, ja. Men der plejer at sige som, at hvis jeg bare skriver en smule grimmere, så behøver jeg ikke at sige ordblind. Men vi kan se, hvordan det går. Hvis du for et øjeblik leger, at jeg har en idé, som faktisk er god. Jo, man skal aldrig fornægte sviner, heller har engang lært. Er I så villige til at tage imod den idé? Det er så det, jeg postulerer, det er I ikke. Og hvorfor er I så ikke det? Det er fordi, hvis I tænker tilbage, så har vi alle sammen en historie. Og den historie, den bygger på de opdragelser, vi har haft, det kultur, vi har levet i, og den uddannelse, vi har taget, de venner og familie, vi har. Lad os nu sige, at hvis nu det, jeg siger, ikke passer ind i den historie, hvilken udstrækning er I så villige til at tage den ind? Ja, det er vi faktisk lukket til. Så det der med, at vi går, og der plejer at spørge folk, om de er klar til at udvikle sig, når det er, jeg holder kursus hen over en længere periode, så siger folk, det er jo politisk rigtigt at nikke på det her tidspunkt. Så folk, de siger det, så siger jeg, det er vi ikke. Fordi vi har simpelthen en modstand i, at hvis det ikke passer ind med det, vi tænker i forvejen, så er vi sådan set ikke klar til at lave noget som helst andet. Og hvis I bare vinder en lille smule om os andre, så har I det også sådan. En anden ting er, at vores sindsstemning, hvis I forestiller jer i morgen, nu ved jeg ikke, hvordan jeres morgenstund er forløbet, men lad os nu lege, at det er en af de der, hvor det er ikke helt er fungeret, som det, vi gerne vil have. En af det der, hvor det er, at ungerne måske ikke helt opfører sig, som vi gerne vil, ikke rigtig have tøj på, vi ikke det ene og det andet, og vores ægtefælle eller kæreste heller ikke helt er på den helt skværtige og søde måde, og vores humør ikke er der, hvor det godt kunne være. Hvad er så vores villighed til at komme her, sætte os ned, og så høre på en eller anden tosse, som vil sige noget, og så har han det. Det er god, men sindstemningen er lidt i kælderen.
hvad sker der så med jeres modtagelighed? Ja, det er rigtigt. For nogle af os. Det kan også være, men det er sådan, at fordi vi er mennesker, så kan vi reelt vælge at tage noget ind. I kan, hvis I vil, sige i dag, nu vil jeg tage paraderne ned. Jeg vil opretholde det, jeg var super god til, da jeg var barn, nemlig at være nysgerrig. Og så vil jeg skrue lidt ned for den evne, som jeg har lært med alderen, nemlig min kritiske sans. Hvis I vil gøre det, så vil jeg stort set garantere jer, at så kan I få et par idéer med. Vil alle de idéer, jeg kommer med, virke for jer? Formentlig ikke. Der vil også være nogen, som har lettere ved at sige igennem det der. De idéer, jeg kommer med, som minder om det, I tænker i forvejen, de ryger direkte igen. I synes, jeg er genialt der. Det er som regel der, hvor jeg siger jer imod, at I tænker, at ham der tossen, ham kan vi ikke bruge til noget. Og det er okay. Jeg kommer til at fortælle jer om den erfaring, jeg har med salg, og med alle de år, jeg har arbejdet med det. Jeg har alle mulige typer kunder. Jeg har lige fra en slagtermester nede i Roskilde til henover Toyota Danmark til at have DCU Business. Så jeg arbejder med alt muligt, fordi jeg siger salg og salg. Og der er formentlig allerede nogle af jer, der tænker, okay, han har sgu ikke noget forstand på det. Det jeg sælger, det vi sælger, det er helt specielt. Men hvis vi et øjeblik bare lige trækker os tilbage og siger, hvad er det egentlig, der køber hos mennesker, så er det altså den her knold heroppe. Og den er stort set lavet på samme måde hos alle sammen. Og det viser sig, når man, jeg ved ikke, nogle af jer, der ved, hvem Martin Lindstrøm er. Hvis man har markedsføring, så ved man, det er guruen inden for branding. Han er verdensberømt, han har arbejdet for Nike og for Coca-Cola og store virksomheder. Og han har skrevet en bog, der hedder Biology, hvor i han påviser ved at scanne folks hoved, at det, der får mennesker til at købe, det er sådan set det samme sted. Lige meget, hvad det skal handle. Så det er den indfaldsvinkel, jeg har til det også. Så kan vi sige, at hvis nu bliver i boldverdenen, som vi så før, og ser på, hvad er det så, vi har med at gøre, når vi snakker leads og markedsføring og salg og proaktiv salg. Er der nogen af jer, der har forstand på fodbold? Ja, det har jeg heller ikke. Men jeg ved dog, at de har sådan en bane her, de spiller på, hvor der er et mål i hver ende. Der er en midterstribe, og her, der. Og så er der et eller andet felt, man ikke må fælde folk i, hvis vi får de straffe. Så er vi alle sammen samme sted med hensyn til fodbold. Hvor man siger, markedsføringsopgave er reelt at få skudt nogle bolde op, som man så kan skyde mål. Eller man kan drikke mål. Så er nogle af jer, som Helle siger, jamen det der emne, der selv ringer ind, eller siger, jeg vil gerne købe, det er jo super godt markedsføring, ikke? Hold kæft, de er dygtige. Det er altså, når bolden triller ind selv. Og det er jo sådan noget som Netto og Superbrug, sådan den slags ting, de benytter sig af, fordi sælger de overhovedet ikke. De ekspederer nogle mennesker, der kommer ned, så er de dygtige til at lægge varen på en bestemt måde, så vi kommer ind med en indkøbsseddel, men vi kommer sjældent ud med det samme, som stod på sedlen, ikke? Fordi vi lader os inspirere. Det er fordi, de er dygtige. Men vi gerne have noget markedsføring til at få det. I bruger formentlig også markedsføring, I får nogle bolde, og så tænker I, kan de ikke bare til at trille ind selv, så vi kunne gå og passe det, som vi er gode til. Er det ikke korrekt? Det ville da være rart. Ja, det ville være dejligt. Men sådan er det altså i hvert fald ikke altid. Og det er også, jo mere kompleks en vare er, jo mindre triller det ligesom ind af sig selv, har jeg indtryk af. Det er godt den erfaring, jeg har. Hvad kan vi så gøre her? Det kan gøre at sige, jeg prøver lige at dele det her op i 3 felter. Og så siger jeg, at det her, det er vores forberedelse. Det her, det er når vi er ude hos kunden. Og så har vi en eller anden form for løsning, der gerne kan gøre, at bolden triller ind. Kan I genkende til det, eller tænker I, det er anderledes? Okay. Så siger jeg siger, at der er 10.000 snubletråde for at komme herfra og der. Og der er også meget mere. Men jeg siger bare, at der er i hvert fald 10, som jeg har observeret. De 5 af dem ligger her. De 2 af dem ligger der, og de 3 ligger der. Og det er det, jeg vil prøve at bruge min tid her på, indtil kl. 10:15, hvor jeg har lovet at holde op med at tale igen. Det er sådan, at I må faktisk gerne stille mig spørgsmål. Der kan jo så godt være svar, som kommer til at vare lidt længere, og derfor så vil tiden blive skubbet temmelig meget, og derfor lige sparker det til hjørne for at blive fodboldmetaforen.
Men så har jeg tid bagefter, vi kan tale om det. Men jeg plejer at sige, at jeg er faktisk bedst, hvis jeg bliver sagt imod, og jeg er blevet advaret, at det er måske ikke det rigtige selskab at sige det i det her. Men sig endelig noget, hvis der er noget, I gerne vil. Vi har på hjertet. Og så kan vi se, om vi kan få proppet ind her, eller vi skal tage det væk. Er det okay? Godt. Altså den første forhindring, som ligger her, det er, nu kommer den der liste med emnerne. Har I alle sammen sådan en liste af nogen? Vi har den her bunke af emner, som vi egentlig godt kunne tage fat i. Hvem skal gøre noget ved det? Og så bliver der sagt, jamen det skal vi alle sammen jo også. Det er jo sådan en fælles opgave. Og nu vil jeg så lige læse en lille tekst, som I har formentlig hørt den, men den er meget god for forstand af. Og teksten går som sådan her. Det er en opgave, der skal løses i en virksomhed. Der er 4 personer, som kunne tage sig opgaven, og de har en lidt specielt navn, disse 4. Den ene hedder alle, den anden hedder nogen, den tredje hedder hvem som helst, og den sidste hedder ingen. Og historien går så som følger. Alle blev bedt om at løse opgaven. Alle troede, at nogen ville gøre det. Hvem som helst kunne have gjort det, men ingen gjorde det. Nogen blev vrede, fordi det var alles opgave. Alle troede, at hvem som helst gjorde det, men ingen fattede, at alle ikke ville gøre det. Det endte med, at alle gav nogen skylden, selvom ingen faktisk spurgte nogen. Hvad er det, vi lider under her? Vi lider under, at dette, og nu er jeg jo ingeniør, så jeg ved godt, det er matematisk ukorrekt, men vi lider under det, der hedder ansvar, divideret med 2 er lige med 10. Hvad står der? Hvad står her? 0. Der står ikke noget. Og det er det, der sker. Der sker det, at når ansvaret bliver fordelt mellem folk, så lander det som regel mellem 2 stole. Stine Bosse, hende der i gamle dage var direktør for Tryg, hun bliver skrevet om hende i den bog, der er skrevet om hende, hvor hun fortæller omkring, når hun siger, at når hendes ledere skulle dele ansvar, så gik det rigtig godt, når der var succes. Så havde alle, yes, hvor er vi dygtige, og det går skide godt. Når problemet opstod, så stod de i kø op ved håndvasken for at vaske det der skrammelasser. Og det er et af de elementer, som når jeg arbejder med mennesker, der gerne vil udvikle sig, så starter jeg i ansvar. Fordi mennesker, der tager ansvar, er typisk motiverede, folk, der er motiverede, tager typisk ansvar. Men det, der er med sådan nogle leads her, står de i kø for at få lov at tage dem, noget siger? Nej. Det vil sige, hvad sker der med det der? Og det er også dig, du kan lige tage det. Og når man taler med chefen, så det er også, det er meget, hun er meget bedre til det, jeg er. Altså, det er også, hun har bedre tid. Fordi det er jo et element, det er jo en snubletråd nummer 2. Og det her, det er 1. 2 snubletråd, det er, jeg har for travlt. Er ikke rigtigt? Det er ikke rigtig tid til det her. Vi har egentlig vi har jo masser at lave, og det går meget godt. Forestil jer nu, at bondemanden sagde det går meget godt. Så der er ingen grund til at så i år. Det der, vi har super høst. Så det lever vi lige af på år. Det sker lidt det samme. Altså, min virksomhed, det er en enmandshær, så jeg får lov at lave alt fra at gøre ringen til at lege direktør. Men det gør jo også, at når jeg har tur i den og er ude og undervise, så det der med at få skabt nye emner og nye leads og få ringet til dem og fortalt med dem omkring, at vi skal lave noget forretning, det kan engang imellem godt være en udfordring. Jeg er nødsaget til altid at have mig selv taget i nakken for, at det sker. Hos jer, så kan I spørge jer selv, i hvilken udstrækning har I en klar strategi for, hvordan I hele tiden har noget på banen her, der bliver spillet op mod nu? Hvis I ikke har det, så vil det formentlig koste jer på bundlinjen. Igen, man skal aldrig fornægte svineheld. Det kan være, at de ruller ind af sig selv. Det kan også være, at de bare ringer og tænker, det er dog en fantastisk virksomhed, vi har her. Må jeg ikke have lov at tale med jer? Og så er det bare tillykke med det. Men for os andre, så ser det ud som om, at det er et stykke arbejde, vi skal lave igen og igen. Men det der med nu ikke at have tid, det bygger på noget sådan, det bygger på noget sjovt noget i den menneskelige hjerne. Fordi hvis man deler os
Hvis I forestiller jer, at vi deler os op, så heroppe har vi, og nu kommer den ordblinde frem, vores identitet. Hvad er vores identitet? Hvis I skal give et bud på det. Det er en blanding af ting, der er vores egenskaber, forskellige egenskaber og oplevelser. Ja, det er den måde, vi er på som der. Man kan også sige, at det er den rolle, vi spiller. Altså når jeg stiller mig her, så har jeg en rolle. Når jeg går hjem til min familie, så har jeg en anden rolle. Når jeg er sammen med mine kammerater, så har jeg en tredje rolle. Hvis jeg går hjem til svigermor, så har jeg faktisk en fjerde rolle. Kender I det? Man skal ikke helt den samme. Måske er I, måske er I. Så har vi nogle værdier og nogle overbevisninger. Disse værdier og overbevisninger er med til at præge, hvem vi er og hvordan vi gør. Vi har en måde at tolke det, som der sker på. Tolkning af det, der sker i vores omverden, som kommer af, hvad for en rolle har vi, hvad for et værdisæt og overbevisninger har vi, så kommer vores tolkning. Ud af det kommer der en adfærd. Og det sker i nogle omgivelser. Lad os lige prøve at tage et eksempel, eller to eksempler. Forestil jer, at I er sammen med jeres bedste veninder eller bedste kammerater. Det er sådan en af de der aften, hvor man enten får nogle martini dveje eller nogle fadøl. I bestemmer selv, hvad det er, hyggen står i. Det er herover. Den anden aften er vi sammen med vores svigermor. Herover. Omgivelsen 2 forskellige steder. Er vi enige snart? Godt. Vores identitet, altså vores rolle sammen med alle veninderne og alle kammeraterne, kontra sammen med svigermor. Hvad sker der her? Er vi den samme? For langt de fleste er vi ikke. Det gør også noget omkring, hvad det er, der er vigtigt for os i det selskab, og hvad for noget vi synes, altså hvordan vi tolker på eller vores overbevisninger. Hvad kan vi, og hvad kan vi ikke? Og det sker også noget. Og nu tager jeg bare sådan for sjov et eksempel. Hvis en af veninderne eller en af kammeraterne lukker en lille vind ud, hvad sker der så i det selskab? De fleste af os vil grine og mobbe hinanden. Hvis nu svigermor gør det, bliver det så tolket på samme måde? Formentlig ikke. Og det gør noget for den adfærd, vi har. Det vil sige, det vi går rundt og gør. Det her, det skaber faktisk et mønster i forhold til det der med at tage telefonen. Nu skal jeg forklare jer, hvorfor. Især os mænd. Vi kan formentlig huske, dengang vi var lidt yngre, og vi var interesseret i det modsatte køn, hvis det var præferencen. Og vi var i byen. Og så ser vi en sød pige over i baren, og kunne egentlig godt tænke os at gå over og danse med hende. Kan I kende det, de her? Nogle af os. Gjorde vi så, og her snakker vi altså før vi har drukket en kasse øl. Gjorde vi så bare det hen til søster her og spurgte, skal vi danse? Eller stod vi over i en hjørne, så trådte vi os selv lidt over tæerne. Og så det kunne også være hyggeligt og sådan noget, men vi kom ikke helt derhen. Hvor mange af de her kan huske, at man stod over i hjørnet og egentlig gerne ville, men ikke kunne tage sig sammen? Ja. Hvorfor? Hvorfor var det, vi gjorde det? Ja, det gjorde vi, fordi at det, der egentlig skete, det var, at vi var bange for, at hun sagde nej. Er det ikke rigtigt? Og hvad vil der ske, hvis hun sagde nej? Det er, at hjernen laver den regnefejl, og det er det, der går galt herovre. Hjernen laver den regnefejl, at den siger, det er mig, hun siger nej til. Hun får simpelthen, det er ikke noget med, at hun har ondt i fødderne, eller hun ikke kan lide en trøje, vi har på, eller ikke kan lide musikken, eller har en kæreste, der kommer lige straks, eller bare træt. Nej, det er det ikke noget. Nej, hun siger nej til mig. Men kan I se, det er reelt, det hun reelt siger nej til, det er hernede. Så det der, den regnefejl, hjernen får lavet, det er, at den siger nej til mig, men ikke gør det dernede. Hvis nu I forestiller jer, at vi alle sammen render rundt med det der, vi vil ikke rigtig have nej til mig. I hvilken udstrækning står vi så i kø for at tage de emner og ringe ud til dem? Det sker simpelthen ikke. Vi har ikke lyst til at gøre det. Og derfor så får vi ikke gjort det. Så lad os så lege et øjeblik, at vi... Nu skal jeg passe på, at vi ikke er det rigtige sted, så kan vi ikke få det bag. Lad os lege et øjeblik, at nu får vi taget os sammen, og nu skal vi også ringe. Ikke også? Skal vi også. Ja, det er 3 gange. Nu skal vi ringe. Men hvad skal vi sige? Ved vi det? Er vi klar over, hvad nu vi tager telefonen? Hvad skal vi så have sagt?
og hvordan skal vi, eller bliver det sådan lidt, jeg tænkte, og så får munden munddiarré, for nu skal vi bare fortælle, skal vi. Det er langt de fleste, alle de år, jeg har arbejdet med, at for mig selv også, og også at hjælpe andre med at få taget telefonen og få ringet ud til nogle kunder, så ser jeg gang på gang, at vi sidder, når vi endelig får slæbt os hen til telefonen, eller chefen får sparket os så meget i numsen, så vi går derhen, jamen så bliver det lidt sådan bare. Og når først så munden kommer i gang, så taler vi. Og hvor mange af jer bliver ringet op af sådan nogle sælgere som mig og andre i hverdagen? Det jeg gør i hvert fald. Det er og hvad sker der, når det er, de bare knæver løs? Så hører man ikke. Hvorfor? Man hører ikke efter. Nej, det gør man ikke. Man hører ikke efter. Så hvad er så sandsynligt for, at vi får det, vi gerne vil have, når det er, at vi bruger en teknik, der hedder bare. Den bliver bare rigtig lille. Men mindre selvfølgelig, at de har siddet ved telefonen og ventet aktivt på, bare de nu snart ringer fra jeres virksomhed. Endelig gjorde det. Og det kan der selvfølgelig godt være ved Helle og Mette og kollegaers genialiteter i markedsføring, at der er nogle af dem, der tænker, nu har jeg valgt at kigge på deres hjemmeside, kan jeg vide, om de ikke snart ringer. Tillykke med det. Men lad os nu bare lege for et øjeblik, der sidder en enkelt kunde derude, som ikke bare venter på jer. Så ser det ud som om, at så er det en fordel, at man reelt har tænkt sig om, før man skal til at ringe. Og det ser ud som om, at det kan være en fordel at have et budskab, som er kort og præcist. Jeg er jo, ved kraft af at jeg er selvstændig, så bliver jeg jo også ringet op i tide og utide. Og jeg tror, hvor mange af jer bliver ringet op af teleselskaberne? Det er jo de fleste af os. Og hvis I lægger mærke til det, så tror jeg faktisk, at de sidder samme sted, og de har samme manuskript. Og det, der i hvert fald sker, det er, at når man siger dem imod, så bliver de skubbet ud af deres komfortzone. Altså det plejer typisk at være det, jeg ringer fra. Jeg vil bare høre, hvor du har det til. Jamen det, jeg plejer at sige, det har jeg til nummer, for det har jeg. Så hvad betaler du for det? Så der er vi allerede inde i at snakke pris. Det er faktisk ligegyldigt, hvad det er, de sælger åbenbart. Det er prisen, der er det væsentlige. Og det, efter min oplevelse, så er det ikke en geniale måde at ringe op på. Fordi hvis man skal ringe op og vil have folk til at sige ja tak til en aftale, så kunne det være, at man skulle tilføre en eller anden form for værdi. Og værdien er ikke nødvendigvis, at man kan spare penge. Så lad os så sige, at nu har man så fået taget sig sammen, vi har fået ringe, og vi har faktisk også fået et ja. Kæmpe fest. Er bolden nu i mål? Nej, der skal faktisk være lidt. Men vi er ikke færdige med at stå i vejen for os selv nu. Roligt, det er vigtigt. Når jeg arbejder med sælgere og spørger dem, så hvad er egentlig dit mål, når du går derud? Så sker der noget spændende. Og det der sker, det bliver sådan lidt tåge i øjnene. Og hvad tror I svaret typisk er? Jeg går ud til kunden første gang for at besøge. Ja, det ville være dejligt, hvis de var kommet så langt. Men de siger faktisk noget endnu mere ambitiøst. Jeg skal, ja. For at sælge? Ja, det gør det. Jeg siger, jeg går derud for at sælge. Og så er mit spørgsmål, hvor mange af de kundebesøg, I har på det, I sælger, får I jogge pænt ved første møde? Hvor tit sker det? Meget sjældent. Meget sjældent. Så hvis det er meget sjældent, at det sker der, hvor genialt er det så at have et mål, som reelt ligger meget senere? Jeg synes ikke, det er genialt. Det er bare okay. Ikke til? Ja, helt forkert. Det er det. Så det vil sige, at vi har faktisk en snubletråd 4 her, hvor det er, at vi glemmer at finde ud af, hvorfor fanden går vi derud. Og det er meget, altså jeg vil postulere, at alle de sælgere, jeg snakker med omkring lige når det emne her, der får de sagt til mig, jeg tror, at i hvert fald 9 ud af 10 siger til mig, jamen det er fordi, jeg skal ud og sælge. Og de kigger endda sådan helt indigneret på mig, at jeg kan finde på at spørge om noget så åndssvagt, så hvorfor de går ud. Altså, hvad de skal. Men mål styrer adfærd. Hvis I forestiller jer, at I kommer ud i lufthavnen, og derude der er der 4 flyver, I kan tage. Flyver 1, 2, 3 og 4.
Flyver 1, den siger, jeg ved ikke helt, hvor jeg skal hen med at love at gøre mig umage. Flyver 2 siger, jeg er her og skal derover, så kommer den afsted. Flyver 3 siger, jeg er her og skal derover, den kommer afsted. Men når den så kommer derud, så kommer der de der vinder op i luften, og det sidevind, og det vil sige, de kommer ud af kurs. Og flyver 4, jeg skal her, jeg skal derud, jeg kommer afsted i rigtig retning, der kommer sidevind, jeg kommer ud af kurs, men fordi jeg hele tiden har styr på, hvor jeg er i forhold til mit kontroltårn, så kommer den ind på kurs. Når nu I er færdige med at sige til jer selv, det kunne også være spændende at komme ud og se verden, sådan uden rigtig at vide, hvor jeg skal hen, hvad for en af flyverne vil I så tage? Ja, fordi, når du kom det der med, fordi vi vil gerne ud og se verden, ikke også? Ja. Men hvis man skal snakke rigtig bare lidt effektivitet, så vil de fleste af os, og jeg er godt klar over, at det var et retorisk spørgsmål, men de fleste af os faktisk tage flyveren, fordi det er mere effektivt. Men når vi går ud til kunderne, så må vi da se, hvad der sker. Ikke? Vi må se, hvad kunden gerne vil, eller på hvilken måde, og hvad kan vi, og jeg har også så mange spændende ting med. Det står bare i vejen. For os selv. Og det er jo super ærgerligt, fordi de fleste af os, som vi siger, I har faktisk plads til flere kunder. Men hvis vi er i gang med at sætte en masse barrierer op for os selv, for også at nå disse kunder, og få dem ind i folden, når de har lyst til at betale nogle penge for de ydelser, de så får fra jer, så er det dumt. Ja. Og husk, vi har ikke engang set kunden i øjnene endnu. Og vi har allerede haft 4 muligheder for at slutte. Så det, jeg også gerne vil sige med det her, det er, at salg er jo en disciplin. Du er godt klar over, at man plejer at sige sådan, at du er god til at snakke med mennesker, du skal være sælger. Men det er ikke ret mange læger, som er blevet uddannet på den måde. Du er god til at give massage, eller god til at kigge efter et eller andet, så du skal være læge eller pilot. Du interesserer dig meget for flyver, så du skal da være pilot. Altså man plejer som regel skal igennem en eller anden form for uddannelse. Og det er jo klart, nu er jeg jo godt klar over, nu taler jeg min egen sag, fordi jeg er jo den, der er med til at prøve at uddanne de her sælgere. Men om det skal være mig eller ej, men giv dem i hvert fald de værktøjer, der skal til, for at det kan blive en succes. Fordi når de er en succes, så bliver I en succes. Ja, det jeg sidder og tænker på, det er, at du siger, at hvis mål styrer adfærd, og jeg kun tænker salg, så tænker jeg salg. Ja. Med møde med den første kunde. Nej, men det jeg tænker, det er, hvis du så skal behovsafdække og har det mål for øje, så bliver det et andet møde. Ja. Yes. Og så kan marketing bidrage med at have noget adfærd af den der kunde første gang, inden sælgeren møder det for eksempel. Ja, altså så det noget andet. Her har vi markedsføring, de har været flinke til at hjælpe os med nogen, som reelt kigger i vores retning. Det er det, markedsføring gør. Ikke også? Leads, nu er der faktisk nogen, der har gjort et eller andet konkret, der gør, at nu kan vi ringe til dem uden det helt koldt canvas. Vi ved, at de har vist en eller anden form for interesse. Det er lidt lækkert. Og det hjælper ofte med hensyn til træerne, den der med, hvordan vi mangler det er. Vi har lidt interesse. Nu har vi fundet ud af, hvorfor vi der går ud. Og sig endelig igen, hvorfor er det, vi så går ud i første møde? Det er fordi, ja, vi vil gerne vide, hvad det er, kunden reelt går rundt og tænker, og hvad det er, de går rundt og gør. Det, der har været spændende, det er, hvor mange gør reelt det. Det kommer vi til, det er nogle af de andre snubletråde, så har jeg jo ikke at foregribe det udgangsgang. Nu skal jeg have noget hjælp. Nej, jeg skal. Vi venter lige. Ja, jeg er klar. Jeg tror, vi tager noget hjælp nu. Lad os bare tage. Ja. Fordi nu kommer vi til snubletråd 5. Og den har en tendens til at ligge over det hele. Der er plads heroppe. Altså snubletråd 5 kommer, vi prøver at illustrere det. Nu ser jeg på de her 2 borde. Hvad for et af de 2 borde er bredest, når I ser den på den her måde? Altså, de fleste af jer er godt klar over, at der nok vil ske et eller andet, siden Thorsten gør det der. Men hvis I bare leger et øjeblik, at I vil stille det her spørgsmål et hvilket som helst sted, hvad for et af de 2 borde er bredest? Så vil jeg sige A. Du vil sige A, og du siger B? B. Og hvad får du til at sige det? Når du ser fra den her side, ja, så er den bredeste. Hvis vi kigger fra den anden side, men nu kigger jeg længden og bredt. Ja. Og normalt det er længere, end det er bredt. Ja, så det kigger det fra den her side. Ja. Og det her, det er længere, end det er bredt? Det er lige bredt og lige langt. Det er lige bredt og lige langt. Okay. Det gør. Og hvis nu jeg siger, at det ikke er tilfældet, vil du så ved? Nej. Fornuftigt.
Jeg plejer at sige sådan, hvis nu det var, man ikke vidste, at det var sådan en som mig, der bruger spørgsmål, ville man så villig på et værtshus og væde en fadøl på det her. Og det vil de fleste faktisk sige, at det er vi. Vi er villige til at sige, at A er det smalleste, og B er det bredeste edition. Og vi er villige til at sige, at A er det længste, og B er det korteste. Er det ikke sådan umiddelbart? Det der sker, og det er noget af det, der er lidt sjovt i forhold til snubletråd 5, det er, at når først vi har truffet den beslutning, så stiller vi ikke spørgsmålstegn ved det. Så er det blevet en sandhed. Og det er det med sandheder, at de kan indimellem ikke være sande. Og det er det ikke her. Det er sådan, og nu begynder vi måske at provokere lidt smule, at de her to er nøjagtigt lige brede, og de er nøjagtigt lige lange. Det er, når I kigger på det her, så er det, man kalder optisk bedrag. Men det vil aldrig blive undersøgt, fordi sådan er det jo bare, når man kigger på det. Og hvis vi prøver at tage et øjeblik og kigge på Egons fisk. Fiskebutikken nede på Gamle Kongevej, kan vi lege, den ligger. Mit spørgsmål, hvordan adskiller jeres forretning sig fra Egons fisk, altså virkelig lugten er nok anderledes, men derudover, hvordan adskiller den? Så vil I sige sådan noget som produkter, størrelsen, hvor den ligger henne og det. Men lad os prøve at se på i forhold til det at få solgt en vare. Hvis nu Egon står inde bag disken, og jeg kommer ind ad døren, hvad forventer Egon så, jeg vil? Have fisk, det tror jeg ikke. Han siger, købe fisk, ja. Så vi siger sådan, jeg vil købe. Så har han en eller anden adfærd, som passer til det. Ikke? Som han tænker, det er sådan, jeg skal gøre, hvis han vil købe. Hvis nu, at Egon sådan står og tvivler en lille smule på, om jeg er overhovedet sådan en, der spiser fisk. Altså, er det bare sådan en, der får vildt sig ind? Så han tænker, måske købe. Men den behøver faktisk ikke at kunne blive fisk for at købe den. Nej. Det er til flere steder at købe den. Er det det? Tænk, nu lærer jeg også noget i dag, det er fedt. Tak. Hvis han nu tænker, vil det så blive samme adfærd, som hvis han siger, jeg vil købe? Hvis han tænker, måske? Nej. Det vil formentlig blive en lille smule anderledes. Så det er adfærd. Nummer 2. Hvis han siger, selvom han godt må, så kan han ikke finde på. Han kunne aldrig finde på at købe fisk. Så han siger, ikke købe. Er det så en af adfærdens fra før, eller bliver det en tredje adfærd, han får? En tredje adfærd. Og hvad fanden har det her så med jeres salg at gøre? Skal jeg prøve at se, om jeg kan illustrere. Kan man bare trykke sådan der? Det skulle man ikke. Vi vil bare sige, at det er ikke værd, jeg bruger sådan. Jeg kan trykke. Tak. Når I nu kigger på de her to elefanter, og igen kan I jo med rette sige, hvad har det med vores salg at gøre. Jeg skal nok komme tilbage til morgen. Denne her lille elefant, den står og flår den der pind, og den flår, og den flår, og den flår. Og en dag, så holder den op med det. Så er den blevet 30 år, der går 28 år, og så holder den op med, den kunne jo uden tvivl bare løfte benet, og så var den pløk væk, og så kunne den gå. Hvorfor gør den ikke det? Den har lavet, den ikke kan. Ja. Den har fundet ud af, at det kan den ikke. Den har på et eller andet tidspunkt haft en eller anden overbevisning. Nu leger vi, at elefanter har overbevisninger. Hvis du bare siger, at det er sælgeren, jeg har en overbevisning, der kan lade sig gøre. Nu har jeg tilstrækkeligt mange gange prøvet at være ude hos kunder, men de har ikke lyst til at købe af mig, eller de vil ikke have det produkt, eller det er for dyrt. Er der nogle af jeres produkter, som sælgerne har udnævnt til dem, der er for dyre? Og dem har I. I har også nogle af dem på hylderne. Okay. Ja. Så det er der ikke nogen kunder, der har lyst til at købe. Så kan vi spørge os selv, i hvilken udstrækning går vi, hvis vi går ud med en overbevisning, der hedder, de vil ikke købe mit produkt, eller de vil måske købe mit produkt. Hvilken af de her tror I, der kommer til at skabe størst mulighed for at sælge noget? Igen et retorisk spørgsmål. Jeg kender godt svaret. Se, lad os prøve at gå over i sportens verden. En stangspringer, sådan en med en lang pind i hånden, og skal op over den anden lang pind op i luften. Han siger til sig selv, jeg kommer over den pind der.
eller han siger, skal du ikke sikker på, at jeg kommer over det? Hvad sker der ved forskel de to der? Der er en rimelig stor sandsynlighed for, at etteren kommer over, og toeren gør det ikke. Og det samme er det er jo samme mekanisme, vi mennesker, vi går rundt med, når vi går ud og møder nogle andre mennesker. Hvis vi tror på os selv, vi tror på vores produkt, vi tror på, at det her det kan sælges, jamen så har vi en langt større sandsynlighed for at få folk til at købe vores vin. Men hvis vi siger, det er der sgu ikke rigtig nogen. Det der, den er sgu, det bliver en presser. Det er ikke lige det, som nogen har lyst til at have, eller det er også for dyrt, eller konkurrenten er meget bedre, eller de har nogle features, som vi ikke kender i nogle af de historier her. Eller er det kun for det branche her? Altså, så vi står simpelthen her med en snubletråd, som er hele tiden, fordi vi møder hele tiden mennesker på den ene eller anden måde. Både før vi går ud, men også når vi er derude. Hvis kunden lige pludselig siger et eller andet, vi ikke kan lide at høre, om det er nok, fordi de ikke vil købe. Og så går vi herned, og så tager vi adfærd 3, og siger, du må ikke sende brochurer, men jeg kan også sende tilbud i allerbedste fald. Kan I genkende det? Okay. Så, det er altså, nu leger vi et øjeblik, at vi har fundet ud af, at det er mig, der har ansvaret. Vi har fundet ud af, at jeg har godt tid til at ringe derud, og jeg får også ringe, og jeg ved, hvad jeg skal sige, og jeg ved også, hvad mine mål er derude, og jeg tror nu også på, at det her det kan blive en succes. Lad os stille den situation. Så kommer vi ud, og så kommer noget af det spændende. Det er så spændende det hele, synes jeg. Nu skal jeg prøve at illustrere en dialog. Og når man er... Hvor blev den sidste tus af? Den er forsvundet. Den er der. Tak. Nu er jeg jo både tømrer og ingeniør, så hvordan illustrerer jeg en dialog? Det gør jeg selvfølgelig som en hus. Det siger sig selv jo. Man kan jo ikke illustrere en dialog på anden måde som et hus. Hvis vi siger, at fundamentet for et hus, hvad tænker I det er? Altså for et hus. Flot. For en dialog. Hvad er fundamentet for en dialog? Jamen er to, ja. Ellers skal man skizofren. Jeg er skizofren, det er også. Men det bliver typisk alligevel en monolog. De fleste siger, at det, at kemien mellem to mennesker, der har en dialog, har en betydning for, hvordan dialogen bliver. Kan I anerkende det? Så den her kemi. Så er kemien god, så vil vi typisk have en god dialog, og kemien dårlig, så vil man typisk have en dårlig dialog. Og så kan man sige, kan man sælge, så man har en dårlig dialog? Ja, det kan man godt, så skal prisen typisk bare være mindre. Så hvis I er klar med rabatpunkten der, så er det godt. Når dialogen er færdig, hvad skal begge parter så gerne synes om den? Det er jo ja, det er på godt dansk kalder win-win. Fordi når det er, at vi begge to synes, vi har fundet ud af den, hvad har vi så lyst til en anden dag? At genoptage. Og det er det der, hvor man siger, at man har en kundekreds, som man faktisk kan få lov til at sælge til igen. Det er efter min oplevelse rigtig, rigtig godt. Jeg tror, at 95% af min omsætning kommer fra kunder, som køber igen. Og det er jo fordi, jeg tænker hele tiden, vi skal sørge for at få noget ud af det begge to. Ellers er der ikke noget skæg i at have det her samarbejde. Så er vi to parter. Som sagt, noget det der med, at det er bedst med en dialog, når man er det. Nu siger vi, at det er mig, eller os. Sådan der. Og på den anden part, der er det kunden. Hvis kunden, som jo er dem, der gerne skal sige ja tak bagefter, skal synes, det her har været det bedste møde, de nogensinde har været til, hvor skal dialogen så foregå i de der rum? Over kunden. Over kunden, så den skal være rød. Okay, lad os lige prøve i gang og se, hvorfor er det sådan? Kender I de der familiefester, hvor det er, at Tante Gerda, hun fylder 70, og man kommer, og så er det sådan uformet, og Tante Gerda skal sidde højbord sådan.
Ikke? Og der sidder en over i det ene hjørne og spiller på et hammerorgel, og som vi ligesom kan få sunget lidt, og når det er, at vi har fået suppesteg i is, og isen er kommet ind med sådan nogle fontæner, tror jeg det hedder, så kommer resten af banen, og så bliver der spillet op til fest. Kender de festen, siger? Og så når vi så skal hjem, så får vi en løgsuppe eller en pølsemad, eller bedst i fald en hotdog. Efter et par måneder, så bliver vi inviteret hjem til Vester, og så skal vi se albums. Hvad er det for nogle fotografier, vi stopper op med, når vi bladrer igennem? Ja, jeg ved det godt. I må gerne sige det. Ja, det var også selv, ikke? Fordi vi er centrum for universet. Det er sådan, at når vi kommer til et godt billede, kan vi finde på at lige lægge hånden ind. Og nu ved jeg godt, at der er nogle af damerne, der sidder og tænker, jeg kan også godt finde på at kigge på mine børn. Og det må jeg også gerne. Og det er typisk noget med, at vi får identificeret os selv med vores børn. Men vi lægger lige en hånd ind, og så bladrer vi videre. Og senere på aftenen er vi blevet fotograferet under knap så heldige omstændigheder. Så bladrer vi tilbage og siger, at det er lidt mere retvisende. Hvorfor er det sådan? Ja, det er det, fordi at vi er centrum. Men har vores kunder også det sådan? At de helst vil se på fotoer af sig selv? Ja, det har de fleste. Er det det, der sker, når vi så går ud? Så går vi ud, så får vi talt om meget om kunden, og hvad kunden har lyst til, og hvad kunden har brug for. Er det det, der sker? Jo, hvis det gør, så vil jeg sige tillykke. For så er I medlem af en meget, meget eksklusiv klub, som forstår, hvad det drejer sig om. Men langt de fleste, hvad går vi ud og underholder med? Mig. Nå, nok om mig, hvad synes du om mig? Og når vi er færdige med at tale om de to interessante emner, så har jeg lige nogle fotos med billeder af mig selv. Ikke også? Og jeg har også brochurer med, og jeg kan også, og vi kan det her, og vi kan det her, og vi kan det her. Og det der bare sker, det er, at de der fotos, som kunden gerne vil sidde og kigge på om sig selv, og hvad det er, de har brug for, de bliver ligesom lidt glemt, fordi vi har overtaget, fordi vi er geniale, og vi har løsningen. Eller hvad? Er det helt sort det her, eller er det noget, vi kan genkende? Genkende lyden. Nogen kan genkende. De her tusind, dem har jeg meget glad af. Nu bliver den røde væk. Den er her. Så det er, efter min oplevelse, snubletråd nummer 6. Det er, at vi glemmer simpelthen kunden. Nu leger vi der lige et øje, bare for et øjeblik, at vi nu har fundet ud af, at vi skal finde ud af noget med den der kunde. Vi skal tale med kunden om det, hvem kunden er. Og i den anden der vil jeg lave en lille øvelse. Må jeg låne, eller har vi en blok til overs? Ja. Må jeg låne den? Nu tager jeg mit stykke papir her, og på det, der skriver jeg noget. Og jeres opgave er nu at gætte, hvad det er. Det eneste, jeg ikke svarer på, det er, hvordan det staves, eller hvad der står, eller sådan et spørgsmål, der sådan nærmer sig det. Men ellers kan I spørge Mads. Står der noget? Nej. Er det en ting? Ja. Er det en ting, der er her i rummet? Nej. Noget, du har gjort i dag? Nej. Er det noget, der kan spises? Det vil jeg ikke gøre. Hvordan oplever du ting? Stort. Kan du prøve at beskrive lidt om, hvordan du bruger den? Det kan jeg sagtens. Jeg bruger den på ferie. Har du set et billede af den her tiden? Nej. Så det er ikke helt Klar, hvad den bruges til? Altså, som siger, at folk kan bruge den til meget. Typisk vil man sidde på den. Transportmand. Transportmiddel? Nej. Kan du forklare, hvornår man sidder på den? Altså, det kan man gøre meget til. Jeg gør det ofte, når jeg er på ferie. Og i hvilke situationer er du på ferie? Når jeg skal nyde udsigten. Et møbel. Nej. Er det noget, du har med? Nej. Er det et tæppe? Undskyld. Et tæppe? Nej. Er det noget, man kan finde ud i naturen? Nej. Er det en statisk ting? Er det en statisk ting? Ja. Er det en ting, der er en statisk Ja. ting? Ja. Man flytter ikke så rundt på den. Er det jorden? Nej.
Sidder du der hele tiden? Nej, det kan jeg ikke. Jeg er nede og sidder, når jeg skal nyde udsigten. Nej. Hvis du skal sætte lidt ord på tingene, hvad er de første ord, der falder der? Det første vil være hårdt. Det vil være det første ord. Hvad materiale er den? Den kan laves af, den kan laves af både den typiske beton, men den kan også laves af jern og træ. Er det en væg? En væg? Nej. Altan. Der kom. Altan? Ja, det er en altan. Perfekt. Er der nogen af jer, der vil skrive et ord ned? Som, altså, jeg er godt klar over, at I jeres branche kan finde et eller andet helt, som jeg aldrig nogensinde kan komme i nærheden af. Men hvis bare skulle prøve at finde et ord, som jeg kan prøve at gætte, så skal jeg prøve at illustrere. Det er ikke sikkert, at jeg gør det anderledes, end I gør det, men jeg kan forsøge i hvert fald at vise, hvad man også kan gøre. Er der nogen, der vil tage udfordringen? Skrive et ord. Alle vil. Alle vil. Fedt. Vil du tage det så? Ingen vil. Du behøver ikke skrive det, du kan bare tænke på det. Skal jeg skrive noget? Ja, gør det. Så hvad er de første 3 ting, du kommer til at tænke på, når du kigger på det, du har skrevet? Stor. Rå. Levende. Så hvor stor er det, du tænker på? Hvis du skal sådan nogenlunde sætte størrelse på. Sådan der. Ja. Altså der er jo en vis idé i, hvad det er. Det er det, der er udfordringen, når hjernen allerede har begyndt at gætte på, hvad det er, så holder den op med at være nysgerrig. Så jeg tror, jeg tager den her ned bare for illustrationen. Hvor lever den henne? Det skal jo nok så meget forskellige ting om. I Afrika. I Afrika, ja. Og Asien, tror jeg også. Ja. Og så kan vi, og nu bare for at komme lidt tættere på, så på hvilken måde adskiller det, som du har skrevet sig fra en elefant? Overhovedet ikke. Så er det noget sted? Ja. Hvad er forskellen på det, I gør, og det, jeg gør? Udover at jeg følger at yde mig på den her leg. Ja. Jamen, vi vil gerne finde løsning, så vi går til løsningen. Altså, det er sådan en mental tilgang, vi alle sammen har, vi vil gerne løse det sammen, og vi kan finde det. Ja. Det er det, ja. Det er oplevet vores struktur på din spørgeteknik. Jeg har bestemt, ja. Jeg benytter mig af en 3-trinsplan, når det er, jeg laver den her øvelse, hvilket jeg også gør, når jeg taler med andre mennesker. Andre forskelle? Ja, endelig. Du får modgangen til at tale. Ja. I stedet for mange af os egentlig. Vi er nysgerrige, og så har vi svaret. Ja. Og så siger vi, er det en altan? Ja. Det er det. Ja. Men du får faktisk en modgang til at sige noget mere. Det, der er min intention, det er, i hvilken udstrækning kan jeg få den, jeg taler i det her tilfælde, Helle til at sige noget i stedet for mig. Og hvis vi skal gå tilbage til her, så drejer det sig for mig om at få det her rum til der. Fordi når vi kommer ud til en kunde, så er det jo ikke alt om kunden, vi gerne vil vide. Der er elementer ind her og her og her og her, vi gerne vil vide, og her vi gerne vil vide. Og så kan vi jo næsten lige så godt spørge til det. Der er det, jeg siger, at hvis man er god i sin spørgeteknik, så vil man kunne få langt mere at vide. En af de, jeg siger, jeg har 3 elementer, som jeg bruger, når jeg spørger. 1. Spørger jeg på at holde munden varm. Det kunne for eksempel være frisk eller frisk. Hvordan går det? Det er jo ikke svar, vi reelt leder efter. Hvis folk virkelig vil svare på, hvordan går det, så har I set den her reklame med ham i elevatoren, hvor man sidder, hvor der er en, der får spurgt ham det, og så begynder han faktisk at svare på det, og man står bare, hvad er det for noget? Det er det, jeg kalder at holde munden varm. Når jeg stiller spørgsmål, i hvert fald i sådan en sammenhæng her, så har jeg et mål med det. Jeg siger, at jeg skal gerne gætte det, som I har skrevet, inden der er gået 10 spørgsmål. Det er min målsætning. Så vil sige, hvad bruger jeg svaret til? Hvad bruger I jeres svar til? Der er en, der spørger omkring, om det er en ting, og bagefter spørger, om det er levende. Altså det er
der er svaret ikke blevet brugt til noget. Og I kan sige, i den måde, som jeg gør det på, der får jeg 3 svar på første spørgsmål. Og så begynder jeg så at jagte dem. Og det tænker jeg, bare for illustrationen, så vil jeg spørge ind her. Og så spørger jeg, på hvilken måde adskiller det sig fra det, som jeg tænker. Fordi så vil jeg også få et svar ved mit gæt. Hvor det er, hvis man siger, er det en elefant? Og man så får et nej, så har man sådan bare fået at vide, at det ikke er det. Men hvis jeg spørger, på hvilken måde adskiller det sig, så får man et svar ud af gættet også. En af de meget karakteristiske ting, nu skal jeg lige kigge på tiden, det er, at når vi har med spørgsmål at gøre, så er der 2 sådan hovedgrupper. Kender de 2 hovedgrupper inden for spørgsmålet? Åbnet og lukket, ja. Hvad er der karakteristisk ved de åbne, eller ved de lukkede spørgsmål? Hvis han tager svar på det. Ja, 3. Ja, der er 3 svarmuligheder. Hvis I kommer ind og ud, og der kommer et ja, der kommer et nej, eller der kommer et måske. Hvis man reelt svarer på det. Nu var der flere gange, hvor I spørger, kan du fortælle om, hvad kunne jeg, hvis jeg havde sådan lidt grov, så havde jeg sagt, ja, det kan jeg godt. Så havde jeg faktisk svaret på det. Det undlod jeg. Og jeg tænkte, det skal også være venlig i dag. Så det der, man ved faktisk ikke, om man har fået svar, man ved bare, om man har fået et ja, nej, måske. De åbne spørgsmål, hvad er så det karakteristiske ved dem? Ja, spørgsmål på ja, det er nemlig det. Og man kan ikke svare ja, nej på andet end hvis man er teenager, så kan man godt. Men ellers så er det. Så det vil sige, at når der kommer et åbent spørgsmål ind, så vil der ofte komme en sætning. Det vil sige, at man får noget information. Og man kan designe sit spørgsmål mere direkte til et bestemt sted, man gerne vil vide noget om. Hvor herover, det er det, der ofte sker. Hvis du må gå hen og spørge, havde du en god ferie? Hvad for et svar kan man få på det? Ja, nej, måske. Får vi kun det svar? Nej, nu skal du bare høre, det var fantastisk ferie, det var helt fantastisk. Det startede ude i lufthavnen. Nej, egentlig startede allerede dengang, vi bestilte vores ferie, da vi ringede ind til det der rejseselskab, de var så venlige, det var helt utroligt. Men før det skete, så er der gået en halv time, og man skulle bare vide, at de havde en god ferie. Det vil sige, hvordan var din ferie? Så kan de begynde. Men vi mennesker svarer sjældent på ja og nej spørgsmål med kun ja og nej. Vi får alt muligt på. Og der siger jeg, at de åbne spørgsmål kan have den store fordel, at vi faktisk kan designe dem til det sted, som vi gerne vil. Så, når vi er herovre, så har vi altså fundet ud af, at vi interesserer os for kunden, og nu har vi også fået stillet nogle spørgsmål, så vi har fået noget at vide. Hvad skal vi så? Hvad er så opgaven? Ja. Ja, til. Så kommer vi tættere på resultatet. Vi tættere på vores mål. Ja. Men er det det, der sker nu? Hvis nu vi leger, at det her, det er møde 1. Hvad skal vi nu? Altså mit råd er, at nu tager vi vores information, nu går vi hjem, og så laver vi noget genialt. Hvis nu går vi hjem, og så laver vi et oplæg til kunden, eller et tilbud og sådan noget, og så kommer vi så til møde 2, og der fremlægger vi. Ja. Det er en proces, det er. Du skal jo skabe noget tillid, så får du platform, og så starter du en rigtig rapportoplæg til det her. Ja, og det vil sige, så, som jeg sagde, der findes rigtig mange slutbetråde i det her. Jeg har bare taget de sådan mest almindelige ud, og det er jo ret. Kan vi finde ud af det her, før vi går i gang med at finde ud af, hvem kunden er for at spille nogle ordentlige spørgsmål? Det, der er fordelen ved at stille gode spørgsmål, det er, at vi reelt ser på de fotografier, som kunden gerne vil se på. Og hvis vi går tilbage til den slutbetråd, hvor det drejede sig om, hvad skal jeg med det møde her? Så vil jeg anbefale, at man på det møde her har et mål om at finde ud af, hvad skal der være til for, at kunden kunne finde på at købe her? Og hvad har kunden brug for? Fordi så kan jeg gå hjem, og så kan jeg komme med et oplæg, som har en værdi for en kunde, fordi det er tilrettet. Et af mine yndlingseksempler inden for det var, at jeg har arbejdet igennem mange år med det, der hedder Kanal Digital, som både sælger paraboler, men også sælger til antenneforeninger.
Og der var jeg med på sambesøg sammen med en sælger engang, hvor vi sad på Herford i Odense. Og sælgeren, han under forretten og hovedretten, der gjorde sælgeren det, at han sad og spurgte, fordi det havde vi trænet ham i, og han spurgte og spurgte, hvad det var, kunden gerne ville. Og han havde så en løsning med, fordi de er sådan set låst af den løsning, de har, så den kan han godt præsentere. Og så begyndte han at præsentere sin løsning. Og da han var færdig med det, så sagde kunden, hold da op, det var smart. Det er jo lige det, vi har brug for. Ja, det var mærkeligt, ikke? Fordi det han gjorde, det var, at han talte bare ud fra alle de behov, som de havde illustreret, og det var dem, han så i sin løsning fremhævede. Når man tager lige nøjagtigt den sælger, så led han, før vi trænede ham, i noget af det, som vi skal tale om nu. Og nu skal jeg have hjælp igen til det. Ja, tak. Yep. Forestil jer nu, at I har haft jeres bil på værkstedet. Og nu sender værkstedet så en faktura til jer, som lyder på 19.751 kroner. Kan I læse, hvad der står? Okay. Og I begynder så at interessere, jeg ved ikke, hvordan I har det med økonomi, men hvis jeg får en regning på små 20.000 kroner, så kigger jeg da lige efter, hvad det er, jeg har fået. Og man kigger igennem det her, og finder ud af, at man har så fået 2 stykker knokkelled, man har fået en jordretssensor, 1 stykke, man har fået en oxygensensor, en airflow-meter, en 2-in og en fordamper. Og det har man så fået lov til at 20.000. Hvor mange sidder nu og tænker, lucky me? Når jeg biler, så synes jeg, at det er meget. Ja, yes. Og der, man skal aldrig fornægte svinehæld, som vi har snakket om nogle gange. Der vil sidde en derude, der bare tænker, der var endelig en, der kunne finde ud af at tale til mig, så jeg forstod det. Men for os andre, altså jeg har det sådan, så jeg vil skulle føle mig en lille smule stødt. Fordi man ved ikke. Fordi det der ikke der er noget værdi. Hvis jeg skal, så skal jeg jo trykke på en pil eller sådan noget, ikke? Lige præcis. Wow. Se, det her, det kommer fra min gamle branche, pensionsbranchen. Jeg har været i Danica Pension i mange år. Og det her er ikke for Danica Pension. Jeg har ændret navnene og firmaet. Men dette brev er skrevet, er gennemgået af firmaets kommunikationsekspert og er sendt ud til kunderne. Prøv lige at læse det igennem. Mange vil våge pelsen med at fortælle, hvad der står. Normalt er det kun 14%. Vil der være nogle af jeres kunder, som kunne i det, som I siger til dem, eller det I skriver til dem, kunne sidde og tænke, der gik den sgu lige på svær 4? Eller er I bare sådan, så I har enten de usædvanligt kloge kunder, der bare lige nøjagtigt ved, hvad I taler om, eller I har været gode til at oversætte det. Det der er det, jeg kalder fagporno. Det er det der, som vi taler om i vores branche, og når vi taler til hinanden, så forstår vi, hvad vi siger, og vi kan endda blive en lille smule kælende, når vi bruger alle de der frække ord. Det vi bare glemmer, det er, når vi så vender os om til de der kunder, som skal betale vores løn et eller andet sted, ja, så har de er ikke helt samme sted, som vi er. De har ikke helt samme forståelse. Men ikke desto mindre, så går vi og taler sådan noget pis som det der til hinanden, eller til vores kunder. Gud, altså, I må tale alt det til hinanden, I må også tale til jeres kunder, som I har lyst til. Jeg siger bare, det står i vejen. Det er når jeg er på sambesøg med sælgere, så er det punkt der formentlig det, som jeg oftest påpeger. Jeg arbejder en del i autobranchen, og jeg kan bare love jer for, når det er, jeg ved ikke om I oplever det, når I kommer ned til disken for at hente jeres bil, og så er de begyndt at forklare jeres faktura. Det er derfor, jeg har sådan en med. Altså, det er jo sort snak for langt de fleste af os, hvis vi ikke interesserer os meget for bilerne. Det gør jeg ikke. Jeg kan godt lide at køre dem, men jeg har ikke interesse i, hvordan de er bygget op. De skal bare fungere. Men hvis I går hjem med en tættekam, så er mit postulat,
altså vi kunne finde en helvedes masse fagporno i det. Og hvis I begynder at optage jeres samtaler med jeres kunder, så vil I kunne finde hundens masse ord, der falder ud af munden på jer. Fordi altså når vi nu er ved markedsføring, I er jo også dygtige til den slags. I har også helt jeres eget begrebsapparat. Men det har hver branche. Der kommer forsikringsbranchen, tro mig. Der er nogen af jer, der kunne tænke jer en restitutionsdækning. Det skulle være sådan en lækker lille ting at have, kan jeg sige. Og det kan være med til at sikre, at man ikke går økonomisk rabundus, hvis det er, at bygningen brænder ned. Men det der med, at der er ingen værdi, der er ikke nogen, der vil betale penge for en restitutionsdækning, eller hvad nogen af jer, der tænker sådan? Hvis det betyder en brandforsikring, så ja. Ja, men det gør det ikke. Det betyder, at når dine bygninger brænder ned, og din maskine også brænder, og du så skal bestille den i Italien, men der er et års leveringstid, men den stiger som 50%. Så den der stigning, den er så også dækket. Og det vil de fleste formentlig gerne have som sikkerhed, men en restitutionsdækning er der ikke mange, der har lyst til at have. Så hvad det hedder er ligegyldigt. Det er, hvad det gør for kunderne, som har en betydning. Og det er der altså en hel del, der går rundt og taler med kunder, der glemmer. Hvor mange kunne finde på, hvis nu I kunne russisk, og tale med familien derhjemme russisk, så går I ud til naboen, og så taler I også russisk hjemme. Hvor mange kunne finde på det? Nej. Men vi kan sagtens finde på at tale hjemme i firmaet om et eller andet lækkert, som jeg kalder fagporno, og så går vi ud, og så skal kunden også lige have sådan en. Og det typiske argument, jeg får, det er, at vi skal jo ikke behandle kunderne, som om de er dumme. Ja, det synes jeg så, I gør. For I behandler dem som om, at de har været på kursus hos jer. Og det er der jo ikke ret mange af vores kunder, der har. Trods alt. Og tro mig, altså min konsulentbranchen, vi har også mange fine udtryk, og mange forkortelser også. Det er også rigtig lækkert. Det er bare sjældent nogen værdi for ret mange. Andet end dem, der arbejder med det. Så, det er 8. Og det skal ligge derovre. Lad os se på nieren, og så på Nu er der jo ind imellem. Nu siger vi, at nu har vi fået udtalt os, så kunderne forstår det. Jeg vil lege det et øjeblik. Vi har fundet ud af, hvad de har brug for. Vi har udtrykt os, så de forstår det. Og så er der jo ind imellem en kunde eller to, der kunne finde på at komme med en indvending. Nu har vi siddet her og fortalt om alle de genialiteter, vi har. Vi har sagt det på et sprog, kunden forstår, som sagt. Og alligevel, så har kunden en indvending. Hvordan reagerer vi på det? Altså andet end vi selvfølgelig synes, det er utidig indblanding. Hvordan har vi det med indvendinger? Det synes jeg er fint. Det synes du er fint? Ja, det gør jo, at kunden er interesseret som regel. Fedt. Altså, og det er dejligt, hvis du har det. Det er ikke de fleste, de har det sådan. Nej, kunne de nu ikke lade at sige det der. Jeg kommer også fra en skole, der hedder en indvending. Det er jo bare vejen hen mod et ja. Men det er ikke, I vil formentlig have sælgere hos jer, eller ansatte hos jer, som tænker, det vil gerne spørge over. Ja, det kan godt være, at sælgeren siger, ja, men kvæg, hvor besværligt det er i baglandet, så tænker nej, det var så bare, det er en kundetilpasset løsning, eller er det noget, der handler om, ikke? Ja. Jeg kan bare illustrere det her, hvad der sker. Og det er vel fordi, I allerede begynder at gå over i løsninger, som tænker, hvordan får jeg løst det for kunden? Er det ikke det, der sker? Ja, det er også det med, det er typisk det der med, at nu er der nogen, der kunne finde på at sige nej til mig. Nå, okay. Altså det er en blokade. Så nu forestiller os, at I her, jeg sender et budskab afsted, som jeg for letheds skyld tænker, det er super positivt. Det vil sige, at jeg siger noget positivt, det er noget godt. Så kunden, det synes de sådan set ikke er så genialt, det passer ikke lige til dem, eller det skal være en anden størrelse, eller en anden bredde, eller en anden, hvad det nu skal være. Så det, de kommer ud af munden på det for os, det er ikke så godt. Hvad siger vores hjerne, når nu de sidder der? Så tror jeg mange, som har den holdning, at det er måske nemmere hurtigt at afvise den frem for at tage ind og anerkende den og arbejde med den. Så hvis jeg nu hurtigere får det her ned, så kommer jeg nok hurtigere videre og arbejde. Ja, og hvis vi siger, at det her det er taklingen, og det her det er tolkningen, så vil tolkningen hos de fleste, når der kommer ind, være pis. Okay. Det tillader jeg mig lige et øjeblik at kalde minus.
Hvad bliver det så, når nu jeg så kommer med et argument tilbage, bliver det så rigtig meget bedre end det første, tænker I, når nu tolkningen har været pis? Det vil blive knap så positivt som før. Det hjælper sjældent herover. Det vil sige, at der kommer endnu mere negativt tilbage, og her kommer det så også dårligt. Og på et eller andet tidspunkt, så ender det her galt. Eller i hvert fald mulighed for det. Ellers så siger vi, at du kan også få rabat. Hvis vi nu leger det på en anden måde. Vi kommer med et positivt budskab. Det er super genialt. Det bliver igen taklet dårligt. Det kommer tilbage negativt. Så ligger hemmeligheden her. Det er, at ligegyldigt hvad en kunde siger, så er det godt. Ligegyldigt hvad de siger, om de så siger, at det er for dyrt, så siger hjernen til sig selv, fedt, de har taget stilling, nu drejer det sig bare om at få fundet ud af, hvorfor det skal koste det her. Eller det tager for lang tid, eller jeg har en anden leverandør, fedt, vi har mulighed for, at vi har tid til at få fundet den rigtige vare til kunden. Det drejer sig bare om, at de ser genialiteten i det, vi har. Altså, det vil sige, når vi herover tolker positivt, så vil vi have langt større mulighed for at sætte positivt tilbage. Og så kan det godt være, at det her ikke med det samme bliver godt. Men hvis vi bliver ved med det, så vil det være svært ikke på et eller andet tidspunkt at komme herover og så begynde at tænke positivt. Lykkes det altid? Nej, det gør det ikke. Nogle indvendinger er jo også rimelige nok. Hvor skal vi behandle? Det er bare det, at hvis man starter med at tolke alt, hvad kunden siger, som godt, så er ens mulighed for at takle det godt steget gevaldigt. Nu vil vi være at have bolden helt derhenne, hvor vi kan trille den i mål. Men hvad sker der nu? Vi sidder bare og venter på, at kunden siger, det vil jeg gerne købe. Det er Morten. Ja, vi beder Morten. Gør alle det? Det kan jeg garantere for, at det gør alle ikke. Vel, de tænker, ja. Og noget af forklaringen kan vi finde via vores niveauer her fra før. Det er igen det her med, hvis jeg nu spørger, så kan jeg jo risikere at få et nej. Og det vil jeg ikke bryde mig om. Det er bedre, så er det bedre at tage den hjem i bunken og lægge den i den der guldbunke, jeg har derhjemme. Kender I den der bunke, man har liggende, når chefen eller andre kommer og spørger, hvordan går det? Det er her er det guld. Guldet er her. Altså den der bunke, man har liggende, der er bare penge i det. Så hej, var der penge i det. Det, I skal være opmærksom på, det er, at den der bunke indimellem ikke er en guldbunke, men er en sovepude. Jeg har faktisk ikke tid til at gå ud og tale nogle flere kunder hernede. Det har jeg ikke, fordi den her bunke, tænk hvis de siger ja, så har jeg jo masser af dem. Jeg må hellere vente. Det kan være farligt, det der med at bare springe ud i det. Så, den 10. snubletråd. Det er i hvert fald en ting, vi har konstateret, det er, at jeg ikke stod uden mine tusser, når jeg bruger 2 på det. Den 10. snubletråd, det er det der med at få spurgt efter ordren, og ikke skal have det med hjem og ligge. Det vil finde ud af, hvad skal der til for, at vi handler. En af de ting, som jeg har lært ved at arbejde med autobranchen, det er et spørgsmål, de forstår stille. Når kunden er ved at sige, at de vil gerne hjem og tænke, jamen så spørger vi, hvad skal der til for, at vi handler? Og der kan man så komme frem, og så kan der komme indvendinger og alt muligt andet, men så er vi i forhandlingsfasen. Men det at få stillet spørgsmål om, hvad skal jeg sige? Og når man går rundt i branchen, så kan jeg bare garantere jer for, at alle mulige steder, der er vi kan ikke spørge efter ordre, det kunden må jo selv sige det. Det er jo så genialt, så det må næsten trille ind af sig selv. Og hvis man gør det hen, altså, der sker meget her, det der emne, vi har fået, det må være så godt, så det må selv købe. Men nu har vi alligevel gjort en rimelig stor indsats at komme herhen, så lad os da lige få trillet den i bolden i mål og fundet ud af, hvad der skal til for, at vi tjekker hands. Det er de 10 snubletråde, som jeg havde forberedt her, men der er faktisk en 11. også, som jeg godt kunne tænke mig lige at vende med jer. Fordi den sidder på jeres stol. Hvor mange af jer, eller dem af jer, som er ledere for nogen, som har med salg at gøre, hvor mange af jer er det? Nogle stykker af jer.
Oplever I får det optimale ud af jeres sælgere? Vi arbejder i hvert fald på det. Okay. Må jeg låne dig til et eksempel? Ja. Kan jeg lukke til at stikke din hånd op så højt du kan? Kan du få den højere? Nej. Det er hvad det sker, hvis du rejser dig op. Ja, det kan jeg. Må jeg lukke til det? Ja. Kan du få den endnu højere? Jeg vil stille mig op på bordet. Vil det være okay? Ja. Jeg giver gerne en hånd. Bare for illustrationens skyld. Og så prøv at stakke den hånd op så højt du kan. Op på tæer. Fedt. Tak skal du have. Hvad hedder du? Yes. Yes, hvis nu vi siger sådan, hvis det her illustrerer, hvad du kan, Yes, med hensyn til at stikke hånden op, var det så også det, du gjorde i første omgang? Nej. Nej, det var det faktisk ikke. Fordi de gør, det lå hernede. Findes der nogen på jeres arbejdspladser, som gør ligesom Yes? Ja, selvfølgelig. Okay, hvad koster det? 100%. Det, I skal være opmærksom på, det er, at Gallup lavede en undersøgelse i 2006, hvor de spurgte medarbejdere, i hvilken udstrækning de mente, at de det meste af dagen gjorde, hvad de kunne. Hvor mange tror I, der sagde ja til det? 100%, ja. 17% sagde, at de gjorde det meste af dagen, udnyttede de, hvad de kunne. Og så kan man spørge sig selv, hvis nu der skulle være nogle af de sælgere, der var ansat hos jer, Gud forbyde det. Hvis nu det var sådan, eller hvis nu der kunne sidde en enkelt af jer, som heller ikke helt får strukket jer ud, når I spørger, når I selv går ud og sælger, hvad koster det så? Og hvad hjælper det egentlig, hvis det er, at nogen har lavet nogle geniale leads til jer? I har fået taget jer sammen, altså vi har fundet ud af, hvem der skal gøre det, I har fået taget jer sammen til at gøre det, I ved, hvordan I skal ringe derude, I har planen for, hvad I skal gøre derude, og I har overbevisning om, at det nok skal lade sig gøre. I kommer ud og finder ud af, hvad kunden bruger for. I stiller de rigtige spørgsmål. I går hjem og laver et tilbud eller et oplæg til kunden, som har så stor kvalitet, så det også kan forstås af kunden. Og I så, nu får I faktisk også spurgt efter ordre. Hvad hjælper det så, hvis det er, at det ikke rent ledelsesmæssigt bliver fuldt op? Så den der træner, der står herude og skal hjælpe med, at alle er optimale. Det er, jeg har det, kompetente ledere giver kompetente medarbejdere. Og det gælder også, kompetent salgsledelse giver kompetente sælgere, som giver større resultater. Så som afrunding for det her, vil jeg sige, der er en helvedes masse steder, det kan gå galt. Men hvis I tager den rolle, som hedder ledelse, alvorligt, så vil I kunne få langt mere ud af det salgsarbejde, I har. Og hvis I går derhen, hvor I siger, at I knytter jeres markedsføring, om så I har det selv, eller I har det som ekstern, knytter den tættere sammen med jeres sælgere, så vil der skabes en større ansvarlighed hos dem, der skal lege salg, i forhold til de emner og de guldgrupper, som ligger herhen. Og man plejer at sige, hvad hjælper det at være genialt, hvis kun ens mor ved det. Hvad hjælper det at have gode emner, hvis de bliver liggende der? Så det var det, jeg havde planlagt at tale om. Er der nogen spørgsmål til mig på den ene eller anden måde, så er det tid til det. Har det været så selvforståelse, og så ikke grund til at spørge, eller så kedeligt, så det gider jeg ikke? Ja. Jeg synes, jeg oplever en anden barriere i de her online og meget digitale sider, der hedder, det er måske slutledtråd, eller rettere sagt, en lukkede låge, som oplever jeg helt på indgangen til banen, der hedder, jeg kan ikke bruge det der leads, fordi så opdager kunden jo, at jeg ved, at han har været på vores hjemmeside. Ja. Og det kan vi, det er jo overvågning. Ja. Jeg tænker, hvor udbredt er det? Altså, det er en stor barriere, ikke? Ja, og det, der kan man kunne snyde lidt. Man kunne snyde sådan, at man sagde, det behøver vi ikke at fortælle til en sælger, at de har været.
Det er jo en måde at varme emnet op. De sælgere, som jeg arbejder med i øjeblikket i forhold til Canvas, de har helt kolde emner. Og nogle af dem siger, kunne vi ikke bare få nogen, der var lidt varmere? Så de ville tage imod det der med kyshånd. Det er rigtig klart, det sker. Undskyld? Det er rigtig klart, det sker, at vi kvalificerer, kan man sige, eller får leads ind via og fremvise, og alligevel oplever at få det tilbage med, at hvis jeg ringer til ham, så er det svært at starte dialog, fordi så ved han jo, at jeg har set, at han har været her, og så ved han jo, at jeg overvåger. Hvis nu vi behandlede det som ren canvas, så ved vi ikke, at han har været vidne. Vi ved bare, at han er varm. Men vi kunne godt, hvis I skulle ringe, ringer I til helt kolde kunder også? Meget sjældent, fordi det er meget svært at komme ind i, så derfor er det her jo rigtig god. Ja. Hvis nu man trænede dine sælgere i at ringe til kold canvas, så de havde den indfaldsvinkel, så ved de bare, når vi ringer til det her kold canvas, den er en lille smule lunken. Men man kan stadig godt behandle det. Man behøver jo ikke at sige til folk. Nej, det tror jeg heller ikke, vi gør. Altså, barrieren ligger jo der i holdningen til det. Det er overbevisningen og holdningen, ja. Så kunne vi sige, så kunne vi bearbejde det. Fordi der er jo ikke, altså, den holdning, vi mennesker render rundt med, er jo heldigvis ikke noget, der er sat fast med lille og søm. Man kan bearbejde det, hvis man vil. Jeg skal ikke stå her og kloge mig på at have sådan en færdig løsning, hvor man gør, men jeg er helt sikker på, at man kan. Fordi indimellem, så kan man bare sige det, at vi gør bare det modsatte. Vi tager den kolde, og så kan du sige, så tror jeg, så er jeg overbevist om, at dine sælgere vil tænke, så vil vi sgu helst, skal vi nok finde en løsning på det andet. Jeg tænker bare, det er kun min virksomhed. Nej, det er ikke sådan. Jeg tror, det er det samme, vi har alle sammen. Ja. Altså, vi gør det, vi skriver til, hvis vi sætter et brev ud til dem efterfølgende, og det kun er 10, der har været inde og klikke på det, så skriver vi bare til alle vores kunder, selvom det kun er 10, der får det. Eller en, det kan også være en. Ja, jeg er helt bevidst de der ting, jeg kan gøre. Det er sådan mere den der holdning, som der er nogen, som har... Jamen, det er det samme alle steder, tror jeg. Holdning, altså på nogle måder. Det er det samme alle steder. Jeg vil altså sige, at i sidste, eller var det i forrige uge, der var vi ude og holde et næsten tilsvarende arrangement hos Professionel Elektronik. Og det var faktisk den absolut største barriere, den du fremhæver. Det var barrieren hele linjen rundt. Men en af kommentarerne var, at der er jo aldrig nogen, der har straffet nogen for at have god timing. Nej, det er det. Og det var måske der, hvor vi kom det tættest i den dialog, der blev skabt. Ja. Og jeg vil igen sige, hvis man sætter dem til at ringe på noget helt koldt, så skal jeg bare sige, så sker der noget med lysten til at tage de andre. Jeg oplever nemlig også lidt det der, og jeg sidder og tænker, jamen man behøver jo ikke at lige starte med, at man har overvåget ikke på en hjemmeside og adfærd, men netop så jeg kan se, at man har en interesse for, eller hvad det nu er. Der er jo nogle interesser og en adfærd, man i hvert fald som sælger kan bruge til noget. Der er et behov et eller andet sted, og så er det jo, måske er der klædt på med nogle værktøjer, der har alt det her med spørgeteknik og farvedækket, ikke? Så man ikke får det nej med det samme. Ja, altså det, og så sige sådan, jeg er fra en branche, hvor et nej er et lille ja. Det første nej er jo ikke nødvendigvis det, der skal slutte med. De fleste af os har formentlig prøvet det at sige nej til noget, vi ender med at sige ja til. Ja. Fordi man skal også, jeg tænker nemlig også, hvis man så er kunde, og man netop har et tilgængelighedsbehov, og man så får en mail igen, så tænker man også, hvad er det? Men det kan også være, at den er så positiv, som man håber på, selvfølgelig. Ikke? Men det er balancen. Ja, og det, jeg tror ikke på mail. Vi skal sige med sammen. Jeg tror slet ikke på det der med at sende mail til nogen. Hvor mange af jer får så mange reklamemail, hvor I læser dem alle sammen igennem? Jeg er ikke en af dem, det kan jeg sige. Fordi det gider jeg ikke. Jeg tror meget mere på det, at salg har ikke noget med mail at gøre overhovedet. Altså, hvis I kan sælge noget via mail, så er det markedsføring, efter min oplevelse. Salg drejer sig om at tale med et menneske, enten via telefonen eller i det fysiske liv. Jeg synes det er godt alligevel udfordrer, fordi hvis man kommer dertil med markedsføring, at mailen den understøtter, altså hvis jeg var kunde, mit behov, så er det ikke en mail i min optik, så er det en fed information, hvis du kan følge det. Og så er det ikke noget forstyrrende element, man siger, det kan ikke læse om. Det er bare stadig markedsføring. Ja, det er ikke noget salg at gøre. Og jeg skal slet ikke gøre mig klog på markedsføring, fordi der har jeg intet forstand på. Jeg har forstand på det, når det er to mennesker snakker hinanden, og varen skal fra den ene side af disken til den anden. Det er bare, det skulle gerne understøtte salget, og ikke det muligt. Ja, men der er nogen, jeg oplever ofte, når jeg kommer rundt, at folk de sender mail, og så tror de, at så er salget sket. Og det tror jeg ikke et sekund på. Det er mere markedsføring, når man sender en mail. Det er supplement af det, eller på det varmer leadet op, eller hvad jeg kan kalde det. Det, som jeg begår mig i, det når vi enten skal ringe,
når vi skal møde folk, eller hvis vi skal præsentere noget. Eller når vi skal drive noget ledelse overfor dem. Andre spørgsmål? Jamen, så vil jeg takke jer for jeres tålmodighed, og så vil jeg sige god vind med det. Og være glad for emnerne, fordi de er for nogle af os fuld valg. Tak. Tak.